Jeg skal redegøre for normalfordelingen. Okay, og det er altså, at hvis sandsynlighedsfordelingen for en kontinuær stokastisk variabel kan beskrives ved en kokkeformet kurve, hvilket er det her, SØ, skår lige sådan lidt her også, som er, siges den at være normalfordelt, eller siges x at være normalfordelt, og med middelværdi my og standardafvigelse på sigma. Og dette kan beskrives ved x, x, n, med sigma. Yes. Og sandsynligheden for, at x tilhører intervallet mellem a, som så er her, og b her, det er areal på kurven, og det er lige med, selvfølgelig når den er normalfordelt, der er det e. Og yes, ja, arealet her det er altså 1, selvfølgelig igen. Og dette er en tæthedsfunktion. Yes. Og for at afgøre om sådan en satan her, den er normalt fordelt, der skal vi først have inddelt det hele i nogle intervaller. Yes. Og det gør vi blandt andet ved, at vi har sådan lidt fra, lad os nu sige det fra højden, og der er tilfældigvis nogen, der er 145, og den højeste er 185, så inddeler vi det i 145 til 150, og måske 185 til, 180 til 185. Og så selvfølgelig alle intervallerne herimellem. Yes, og når vi har inddelt vores datasæt i intervaller, så skal vi finde nogle observationer. Det har vi selvfølgelig i intervallerne der. Og så skal vi have hyppigheden af disse observationer, f.eks. hvor mange er der inden for det her interval osv. Og så skal vi have frekvensen, altså hvor mange procent, fordi vi skal ikke have det i procent, vi skal have det i decimaltal af det her, der er under. Så stort set procent. Det er hvor meget de fylder. For eksempel hvis der nu er 10 her og 5 her, så fylder det her 66% af det. Og efter vi har lavet vores datasæt, så vil det være en god idé for os at lave et histogram, nemlig for bedre at ligesom kunne se, om det faktisk er normalt, fordi histogram, det laver vi ved, har vi included. Her. Histogram, det laver vi ved at inddele vores datasæt. Sådan noget her. Herover der har vi hyppigheden, og hernede der har vi intervallerne. For eksempel, så har vi den fra 145 til 150. Den har vi sådan her, i sådan nogle her, små søjler. SØ. Så har vi den her, hvor her er vores middelværdi. Eller her har vi medianen, og hvis man normalt fordelt, burde det også være vores middelværdi. Yes. Ja, her har vi så et histogram, og så kan vi så se, at det nogenlunde følger klokkekurven. Så ifølge histogrammet, så burde den nogenlunde være normalt fordelt. Så kan vi også se standardafvigelsen ud af det. Yes. Og vi skal udregne en kumuleret frekvens for, så kan vi tegne en summekurve, og hvis summekurven ligner, hvis summekurven ligner nogenlunde Gauss-kurven, så vil vi kunne se, om den er normalt fordelt. Okay. Så hvis vi nu finder en summekurve, for eksempel at den går sådan her nogenlunde henover, så vil det kunne
bedre betale sig. Altså det skal egentlig ligne. Ja, det skal være sømkurven. Den skal være, ja, det skal simpelthen. Jeg er lige bestemt sømkurven. Og man kan også tage almindelige normalfordelingspapir. Der er sådan et stykke ark her, og der skal sømkurven gå sådan her. Fordi at den går sådan her. Nå, så skal sømkurven egentlig også ligne et S et eller andet sted. Ja, sømkurven den skal ikke ligne det her. Bare glem den. Sømkurven skal ligne et S. Som er sådan. Jeg kan umiddelbart ikke lige huske det. Jo, sømkurven den skal gå cirka sådan her. Ja, den skal gå cirka sådan der i stedet. Og den skal selvfølgelig passe ind til Gauss-kurven. Og jeg tror, at det var lidt det. Der var normalt fordelt. Og hvordan man ligesom kan regne ud, om den er normalt fordelt. Yes. Tak.